Så Niel. Så det vil... står water sharing dispute, altså vanddelings uenighed. Der er forskellige damme. Hydropower damme i Nilen. Så er der en kæmpe... i Etiopien, det er ved at lave en kæmpe dam også. Det er der også noget der. Og det er så Sudan her, det er så Sydsudan. Det er så Kongo, det er så Etiopien her. Og det er så Egypten, de har så åbenbart flere. Det var ikke klar, jeg tror kun de havde den der Aswan-dæmning. Jeg synes som om der er fire. De har fire dæmninger på en eller anden måde, så de jo selv totalt ødelagt deres løb jo. Så ifølge Egypternes hoved, så er det sikkert, de tror, Egypterne tror, at de ejer Nilen, og så de jo så helt sikkert, der er ikke nogen, der må lave damme her, sådan der kan komme vand ned til dem. Så der er ikke nogen, der, de må ikke gøre det samme, som de har gjort der. Så bliver Egypterne vrede jo. Så der er forskellige, der er en, det skal vi også læse om, Grand Ethiopian Renaissance Dam. Så skal vi også læse om den. Jeg har kigget på de links endnu. Så er der nogen, der har padlet kajak nedad. Sådan noget. Så, men der er jo et uroligt, hvor der er uro og militære konflikter og sådan noget. Så der er så nogen, der har padlet ned kajak. En, der skrev i 1903. Der er en, der gjort det ikke så lang tid siden. Den blå Nil i den, der padlede ned ad kajak her. Med påhængsmotor og sådan noget i 2005. Og de padlede ned ad Rigen, Nilen. Der er så ikke nogen, der har gjort det på et soppadelbord endnu. Eller en gummibåd. På gummibåden ned ad Nilen. Sådan noget kan man selvfølgelig også lave. Og så er der en masse forskellige... masse forskellige brugere der over Nilen. Liste over brugere. Så der er links. Og noter og sådan noget. Så man skal læse der, læser selvfølgelig den igen. Så man skal også til at lave... jeg tænkte faktisk at gøre det, at jeg begynder at lave noget på engelsk om ørkner på jorden. Så er klart, den her skal selvfølgelig læse, skal jeg læse igen den der på min read again list. Skal vi læse om Nilen. Nu vil jeg lige komme på med det samme. Jeg skal også læse om Egypten, nogle af de lande, der ligger ud til Sahara og ørken. Jeg skal også læse nogle af de lande. Jeg skal læse nogle, og så skal vi kigge, så kan vi godt lukke, nej det kan vi ikke, vi skal lige bruge. Nej. Jo, vi kan godt lukke ned, men vi skal lige bruge den i... bruge længsene, så lige finde de der damme og sådan noget. Det skal jeg lige sidde. Det kan godt tage over en time. Har vi den der, Nilen, så skal jeg finde en længs, jeg skal bruge. Så lad os kigge på det her. Nej, jeg flår rundt på den måde og kigger, så undrer mig over, altså, hvor meget stor del af jorden er. Du nærmest flyver på en øde planet, for eksempel jeg flår på Dubai et par gange deroppe i over sydlig Iran, for eksempel sådan tilfældigvis fly Muscat til Teheran. Det er nærmest, det er bare ørken hele vejen. Så det er sådan, altså mange, mange steder, tusindvis af kilometer, så der kommer at dyre bor. Altså man kan altså ikke gro noget her. Sådan er der altså kæmpe områder af jorden, så sådan ud her. Så man kan altså ikke dyrke noget her. Det er ligesom at flyve på overfladen af en anden på månen og sådan noget. Så sådan ser det altså ud, sådan tusindvis af kilometer, så sådan ud her.
Altså faktisk, hvis man flyver fra Dubai her, flyver fra Dubai op mod Centralasien, så det er så set kun ørken hele vejen. Der er også noget kæmpe, det er også noget sandørkenagtigt her. Men en ørken, det er, altså definition på ørken er ikke bare sådan en varm ørken. En ørken, det er bare et område, hvor der kommer meget lav nedbør. På under 250 mm på et år. Det kan også være et koldt område. Altså Antarktis, Sydpolen er altså også en ørken. Det er verdens største ørken. Og Nordpolen er verdens anden største ørken. Men så har det så verdens største varme ørken. Så det ligner sådan nogle, men det er fordi sandet er blæst væk. Sandet er blæst væk på nogle af overfladen, så derfor ser det, nogle overfladen ligner sådan et mosaikgulv, fordi sandet er blæst væk fra overfladen. Det er så, ja, det er sådan en lille by der med nogle marker. Men man kan se, hvor floderne løber, så ligger der sådan en grøn bånd. Det kan man også se på, tror det, du kan se her, Indusfloden. Det er så Pakistan. Der er sådan et grøn bånd, der går ned. Det er nok den flod, der er løber over sin bredde. Du kan se, der er sådan nogle fingre der. Det er simpelthen den der Indusfloden, der løber. Og så bruger de det til landbruget, der floden løber her. Forskellige floder, lidt bifloder og sådan nogle ting, det bruger de jo til landbrug. Men herude for eksempel, der er jo så knastørt herude. Bare man kommer lidt, sådan er det også med Sahara, bare man kommer et par kilometer væk fra floden, så er det bare så er det sådan der. Men jeg tror skam godt, at det kunne godt, hvis det fik noget vand, jo, så det kunne godt blomstre op igen jo. Så det er så Pakistan, så en kæmpe ørken her i Afghanistan, kæmpe sandørken her. Men det er jo farlige områder, man kan jo ikke bare sådan tage der til, og fordi der er også mange banditter og mange dårlige typer mennesker. Det her hedder et eller andet her, Kusnamat. Det ligner noget som det der, jeg ved ikke hvad det er for noget. Det er ikke sikkert det er sandt, det kan også være sten, klippegrund. Og så der er jo kæmpe mange om, det er jo mange hos Afghanistan hele vejen op her. Så er det Tadsjikistan heroppe, det er også, kunne se, det er også bare nærmest bare en stor ørken heroppe. Turkmenistan, Uzbekistan, der er nærmest, Turkmenistan er nærmest, ligner bare en stor ørken her. Ligner en, det er sådan en form for privat jet, flyver også op i 43.000 fod. VistaJet Malta. Det er så en flyver op i 43.000 fods højde, Bombardier Global. Ja, det er en privat jet fra Malta, som flyver vildt højt, flyver 13,1 km op. Så den flyver meget højt, 43.000 fod. Det flyver højere end kommerciel trafik. Men det er sådan en super, koster langt over flere hundrede millioner. Koster mange hundrede millioner kroner, sådan en. Privatjet der, den flyver 13,1, kan faktisk flyve endnu højere. Jeg tror, det flyver helt op til 45.000 fod eller sådan. 45.000 fod kan de flyve op til. Det er jo så andre airliner, de flyver ned 35.000 fod og sådan, så de ligger meget højere nogle af dem. Så de har en fin udsigt herop.
Se, det er en fra Bangkok til Amsterdam. En Boeing 777 ligger 36.000 fod. Og fløjet 4.800 og mangler 4.400, kun halvdelen. Bangkok, Amsterdam, og der er så også et pænt stykke. Så piloten der, som sidder og kigger ud der nu, der så for ham er det bare som at være i en ørken flere hundrede kilometer ud til siden. Der er så nok ikke meget grønt. Når du sidder der og kigger pilot, jamen så kigger ud, så er det bare ja, helt ørken. Du skal se noget grønt noget derude, ikke? Så det er altså bare ørken det her. Og det fortsætter altså der, fortsætter så, det hedder så ikke god, det hedder så tag Klamantanørken, den kæmpe ørken her, du ser hvor tørt der. Og så er det så Gobiørken, der er 1500, fortsætter også, den var her 1500 km. Og 800 km, kæmpe område. Se, det er helt nærmest til Nordkorea, det er hele vejen der, nærmest hele vejen til Nordkorea. Hele vejen til Centralasien og meget sydpå også. Og det nordlige Indien også. Kæmpe noget ørken der i nordlige Indien. Så man, nu var det så Nilen vi skulle kigge på. Det så... Ja, det så den der Aswan-dæmning. De er bygget i 1970, 53 år siden. Aswan-dæmning her. Så der samlet så en masse ellers har Nilen har jo så efter årstiderne har de jo så løbet over deres bredder og af det der flodsegmenter, som er næringsstoffer og salte og mineraler og sådan noget, som har givet næring til landbrugsland. Den cyklus har de jo så ødelagt selv. Egypten, de har bygget den der, men de har så kæmpe, det er jo så det vand. De har sådan kæmpe vandlager her. Jeg tror også, der må blive fordampet meget vand. Der må være meget vand, der bliver fordampet hver uge, hver måned, sådan sø her. Det er jo brændende varmt jo. De har sådan en kæmpe lager vand her. Egypten lægge Nassersøen. Og så lægge Nubia. Og så fortsætter Nilen løber ind i den sø jo. Der. Det er så et andet land, det er så Sudan. Ja, grænsen til Sudan, den er her. Så de sådan set også, de overskyllede. Det er Sudan her. Nej, det er faktisk Sudan, Egypten. De har faktisk overskyllet noget meget Sudan til Egypten, det der. Så det er ikke deres vand alle sammen. Egypten, grænsen har her til Egypten. Sudan er af en eller anden grund, har de så fået et landområde her. Det er så for at få vandet selvfølgelig. Det var noget meget smart, de har fået. Det er måske en aftale, de har lavet med Egypten en gang dengang. Man kunne forestille sig, at Egypten, de tager det område, som det gider de ikke at finde sig af sin grænse. De lige tager, hakker af her, siger til Sudan, de vil gerne have det område tilbage. Så kan der jo komme krig mellem... Egypten siger, jamen det vil da, vi vil godt have det vand der. Så bygger Egypten en bro her. Og der siger, jamen det er altså Egypten nu. Så er der så set krig imellem. Så det var da lidt åndssvagt grænse, sådan en mærkelig grænse. Så det er så Sudan, det har alt det vand her, så de har så det vand her. Der er så bare ikke noget landbrug her. De bruger ikke vandet, men der er så også lidt udfattet Sudan. Jeg har ikke læst om Sudan nu. Der har været krig og konflikter. Der er også noget krig nu. Nogle oprør, og de skyder. Jeg ved ikke, om de må det der Khartoum, de skyder på hinanden. Der er noget et eller andet sted i byen. Regeringsherren og det der. Så der er ikke noget. De bruger ikke floden til noget som helst. Der er ikke noget landbrug, men det er simpelthen fordi, det er sådan et krigshaveland. Så der er heller ikke nogen veje. Der bruger jeg overhovedet ikke floden til noget. Der er ikke nogen veje, ikke nogen byer.
Og der er en vej hertil, men der ligger ikke nogen byer. Jo, der ligger lidt der. Så de ikke engang, bruger ikke vandet, de har ikke engang en køkkenhave. De dyrker ikke, de bruger måske til dyr og sådan noget. Ej, der er lidt, der er en mark her, der er en, der bruger verdens største flod til en mark til at dyrke et eller andet der.